Har du brug for et fryseskab, hvor elregningen ikke kommer til at stikke helt af for dig, så har Goranje her lavet et lækkert fryseskab med nogle rigtig gode detaljer. Når du har været ude at handle stort ind, så kan du glæde dig over, at du faktisk vil kunne fylde skabet med 16 indkøbsposer med mad. Så nu vil du kunne få handlet ind til ugens løb. Og du vil heller ikke skulle bruge tid på at afrime skabet i tid og utid, da det er udstyret med no frost. Ikke nok med, at du slipper for den sure chance i hverdagen, så har det også den fordel, at du altid har den plads, du har betalt for. Og smag, næringsstoffer og vitaminer bevares i din mad. Som en ekstra bonus slipper du også for rim på dine søndagsrundstykker. Oppe i toppen vil du hurtigt bemærke, at der er LED-belysning, som giver dig et langt bedre overblik over, hvad du har liggende i fryseren. Og kan finde selv den mindste ispind, som har forlagt sig bagerst i skuffen. I dagligdagen vil du stort set ikke kunne høre det grundet det utrolig lave lydniveau på kun 42 decibel. Skabet her findes i tre flotte farver, så du kan få den farve, der passer bedst ind i dit køkken. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.